Ja. Perfekt. Den er ordentligt lukket. Den er jo slem. Når det så virker, så ved den helvede til sådan her færdig. Den skal den ikke åbnes lige nu? Så. Og så kunne mit kamera ud. Og så gik du af. Jeg fik sådan her lidt nejvedår. Nejvedår. Ja, den er Vi kan ikke være inde i en villa her nu. Kim, tag lige nogle billeder. Den var ikke tung, den kunne ikke noget. Kim, tag lige nogle billeder. Den gik ud lige, da jeg skulle til at tage det. Eller ind af Afghanistan. Jeg finder lige en jæse på noget.